Jeg fandt en gammel varevogn og brugte nogle måneder på at bygge den om med seng og opbevaring og et lille køkken. Det er fordi, jeg elsker friheden ved at tage bilen. At være alene i naturen giver mig en følelse af frihed og ro. Vi lever i en verden, hvor alt går stærkt. Men herude er der ingen stress. Ingen deadlines. Det handler bare om nuet. Her ved havet finder jeg ro. Lyden af bølgerne, den friske luft, og det at være alene med mine tanker. Herude er det bare mig og elementer. Det er noget, jeg altid længes tilbage til. Vi mennesker har brug for naturen mere, end vi tror. Den giver os et perspektiv og minder os om, at vi er en del af noget større. Naturen er mit fristed. Det her, jeg kan trække vejret, slappe af og komme væk fra hverdagen. Jeg har altid drømt om at have mit eget lille rullende hjem. Det handler bare om nuet. En varm kop kaffe. Sidder bare og lytter til havet. Det minder mig om, hvor lidt man egentlig har brug for at være glad.